Ej, ja. Hvad er den på? Fin fisk. Den er rejden. Den der, den kan kun tage til 5 kilo. Tror den over det? Ja, jeg tror den er. Jeg vil gerne længere væk i kameraet her. Det var fint. Det er sgu godt nok. Det var på den stive. Hvid.